I dag vil jeg lave en lille tag, og det hedder My Little Sister Does My Makeup. Altså, min lille søster vil lave makeup. Og ja, så lad os snakke mere. Hun vil lave noget foundation, noget blush, puder og noget øjenskygge. Let's see how it goes. Den ser sådan her ud. En CC cream. På hånden. Bare en lille smule. Og så tager jeg komme ind i skærmen. den her bast og bruger Så. Og så vil jeg tage den her. Puder. Og så tager jeg den her bast. Au, min næse. Så. Sure. Så vil jeg tage en øjenskygge. Nej. Så vil jeg tage den her. Og putte på Primer. øjenlåget. En primer. Med glimmer. Og putte den på øjenlåget. Og jeg ved ikke helt lige hvorfor. Det er så øjenskyggen holder længere. Luk. Du kan smøre det med fingrene til sidst. Jeg tror, du skal vente lidt, så I kan se. Sådan der. Så vil jeg tage øjenskygge med den her palette. Fra Sumi. Og lige gå ud og tjekke deres side ud. Billigt mærke. Rigtig mange ting. Og der er simpelthen rigtig mange farver. Det må jeg gerne se. 88 neutrale farver og lidt blå også indover. Og der vil jeg starte med at tage en lidt lille børste. Og så vil jeg starte med at tage. Skal jeg holde på den? Ja. Skal jeg finde den? Den der. Den er rigtig god.
Og den her farve kan man sagtens bruge, hvis man er lille, eller lidt mellem 10 år og 12 år eller sådan noget. Hvis man skal til fest, fordi den er ikke særlig brun. Så den kan man tage. Ja. Så ej, hvad leder det op? Men vi er i gang så. Den er rigtig god. Og man kan jo næsten ikke se, at du har haft den på, fordi at den er næsten ligesom hudfarven. Ja, det er den. A new makeup artist. Okay, altså det andet er mig der. Og det er vigtigt, hvis man har den øjenskygge på, at det ligner hinanden. Ikke bare, nej. Den er bare lidt mere på, og så er der meget på den anden. Nej. Fordi at det skal være lige meget på dem begge. Og så har man nemlig lært det. Luk. Det skal lige sige, at det her det er min lille Nana, og jeg har ligesom undervist hende lidt i makeup, det er derfor hun ved så meget. Og jeg vil senere hen lave en ny video med min anden lille søster, som der bare ikke ved ikke så meget om makeup. Men der vil jeg få hende til at lægge min makeup også. Så du får